Paddy, et chip på det tidspunkt, så sent i kampen, der gør, at vi får et point med herfra. Hvorfor blev det lige den slags skud, du skulle sende afsted? Det var måske det, han mindst forventede. Og så havde jeg egentlig besluttet mig foran, at det var det, jeg ville gøre i dag. At det så lige bliver i 5 minutters overtid ned mod vores egen fans i parken med, jeg ved ikke, hvor mange tilskuere og en masse buen. Det er jo bare lidt ekstra krydderi på det, så det var fedt. Det er som om, at de her tips eller sådan, de kom mod FCK typisk. Var det noget, du har tænkt over inden den her kamp? Nej, det var det egentlig ikke. Jeg havde selvfølgelig tænkt lidt over, hvordan der var ledet, så hvis der opstod en mulighed for et straffe, hvad jeg skulle gøre. Camilla er en fremragende målmand, og især på straffe faktisk. Han dækker målet godt, og hvis du skal score på ham, så skal du i hvert fald sparke den højt i siderne, fordi han kommer hurtigt ud og dækker det godt. Så lige i dag, der blev det tippen. Vi må se, hvad vi bliver næste gang. Hvordan var det at spille i den her kulisse? Vi kommer bagud, og det er et virkelig uheldigt tidspunkt, vi får det her mål imod, men omvendt så kæmper vi og får det her point med herfra. Ja. Jamen, det var en fantastisk oplevelse. Så er også drengene før kampen, at vi skal sætte pris på, at vi får lov til at opleve det her. Sætte pris på, at vi spiller AGF og får de her kampe her. Det er lidt unikt, og vi skulle gå ind og nyde det, og det håber jeg, at folk gjorde. For det, ja, det er jo ikke hver dag, at vi får lov til at spille sådan en kampe her i sådan en atmosfære. Og der er det jo også bare endnu mere vigtigt, at du formår at holde hovedet koldt, fordi at der er sindssygt meget tryk på, og du kan hurtigt blive påvirket af alle de her ydre faktorer. Og om vi var gode nok til det igennem hele kampen, det ved jeg ikke. Men vi fik et point, og det var trods alt vigtigt. Nu skal vi slutte godt af på fredag mod Silkeborg. Og hvad betyder det for dig personligt, at du ender, ser det ud til, nu har sluttet det efterår af med at score to så vigtige mål mod to rigtig, rigtig gode modstandere? Jamen, det er selvfølgelig dejligt. Jeg har jo arbejdet stenhårdt på det igennem lang tid og finde vej til netmaskerne. Og det lykkedes heldigvis i sidste runde, og det har måske taget lidt af presset og lidt af al den snak og omtale, der har været omkring. Det har fyldt rigtig meget, men jeg er ikke færdig nu. Jeg skal slutte endnu bedre af på fredag.